Opvarmningen af natriumhydrogenkarbonat. Formålet ved dette forsøg er at finde ud af, hvilken kemisk reaktion, der finder sted under opvarmningen af natriumhydrogenkarbonat. Teori om forsøget af natriumhydrogenkarbonat, eller også kaldt natrium for husholdningen, som anvendes til bagning, at det er et stof, som afgiver en gas under opvarmning. Og tilbage vil kun være et fast hvidt stof efter afdampningen af gasserne. Apparaturliste. Vi har en bil, hvor at vi opvarmer natrium i, fordi at den kan holde temperaturen, eller den kan holde til de høje temperaturer. Dielen, det er den vi har herovre, skålen, hvor vi har vores natron i. Så har vi også en trådtrekant, hvor vi stiller dielen i, fordi den kan også nemmere holde til de varme temperaturer. Så har vi stativ, som holder trådtrekanten, hvor dielen sidder i. Og på stativet, eller under stativet, der står også en gasbrænder, som vi bruger til at varme dielen op med. Og til sidst så har vi så en vægt med 2 decimaler, for at man kan få det mest præcise resultat. Til sikkerhed, dielen den bliver nemlig meget varm, så man skal passe på, at man ikke brænder sig, så derfor bruger vi en tang til at flytte dielen rundt med, så længe den er varm. Men det har også den fordel, at vi ikke sætter fedtede fingre på dielen, så vi fx kan lave rod i vejningen af dielen til sidst. Fremgangsmåden. Først så rengør vi dielen, inden den skal gøres klar til brug. Så afbrænder vi dielen for at sikre os det sidste rester, de ikke ligger tilbage. Så afkøler vi dielen og sætter den over på vægten. Og så måler vi op med massen til, altså massen kaldt M1. M1 det er massen for dielen, når den er tømt. Dielen fyldes cirka halvt op med natron, og vi noterer så derefter vægten af natronen ved at trække eller minus startvægten M1 med M2. Så kan vi så måle, og på den måde så finder vi altså M2. Dielen med natron i dielen bliver flyttet hen over brænderen igen, så vi kan sætte reaktionen i gang, og den står cirka varmer i 10 minutter. Så efter de 10 minutter er gået, så kan vi se, at der er sket en fordampning, fordi at rundt i kanten, for eksempel her, kan I måske spotte, at der er mindre natron tilbage, end der var til at starte med herovre. Og der kan vi så se, at vi har haft en fordampning af nogle gasser. Så nulstiller vi vægten, så vi kan aflæse M3, som er den nu resterende vægt efter afdampning af gasserne. Så skal vi afstemme de her reaktioner. Og så har vi så taget de resultater, vi har fået fra vægten af. Dem må vi så sat ind. Så har vi haft M, og så har vi så fundet den molære masse, eller den molære masse, hvor mange mol et stof det vejer. Og så har vi regnet skemaerne ud på den vis. Og afstemt skemaerne derefter. Her har vi så resultatskemaet. Og der har vi så bare noteret alle de vægt og resultater, vi har fået. Og vi kan se, at vi har haft en fordampning på lidt over 2 gram. Og det vil så sige, cirka 2 gram gasser er blevet fordampet. Her skal vi så regne reaktionen for gasserne. Og det gør vi ved, at vi tager volumen, V, som står for volumen, N, som står for massen for mol, eller for S. Og det så vil sige, at det er solid, det er det, der er tilbage af den resterende vægt. R, det er massen i mol for gassen. T, det er temperaturen i Kelvin. Og P, det er 100 pascal. Så sætter vi resultaterne ind. Og så får vi så ud af, at i første reaktion har vi fordampet 0,8314 liter gas. Og i resterende er eller i den næste reaktion har vi så haft fordampet 0,3 eller 0,37 liter gas. Og i den nedstående under den har vi fordampet 0,08314 eller 1,4.